Ja, og så vil jeg gerne have lov til at læse juleevangeliet. Det er jo i mange år siden. Ja, rigtig mange år siden kan jeg love jer for. Der var en tømmer, han hed Josef. Hans kone, hun hed Maria. En lille dejlig skør. Det skete så det, at de fik lidt brud i ægteskab. Fordi hun var sammen og gået hen og blev gravid. Og Josef, han ved ikke, hvad ham, for han havde ikke noget skud i bøsse den tid. Så efter en julefrokost, så kom hun så og så, at hun var gravid. Ja, så Josef, at prøve ikke godt af. Men så var der heldigvis en engel, som fortalte, at det var Jesus barnet. Så troede Josef selvfølgelig hårdt, så den køjte han. Nå ja, så var det jo så tilfældigt. De skulle sammen, ved du hvad, de skulle sådan afsted alle sammen til Bethlehem. Fordi de skulle lave et nyt sygesikringsbevis alle sammen. Så også skulle tælles op. Så Josef han gik ned og kiggede på kamele, men det var ikke nok vand ud den, så han nødte at tage æsel. Så spørger jeg mig selv om, det tror jeg ikke, at gynækolog de har undersøgt. Så spørger jeg bare om, han er tømmer. Hvorfor kunne han ikke lave en karet? I stedet for at skal slæbe hende hen over ørkenen med et æsel, og han skulle gå ved siden af. Det spørger jeg bare om, hvorfor han ikke lavede en karet. Når de fik det jasket hen over ørkenen, det var en rigtig lang tur, det kan jeg lige lave for. Hans tæ, de var helt øm, da de kom til Bethlehem. Og det var tumpe mange mennesker, kan jeg godt sige, i Bethlehem. De alle, de er jo så travlt, for de alle skulle have sygesikringsbevis lige på en gang. I kan spørge, hvorfor kunne post ikke sende det uge? I don't know. Ja, og så skulle de jo bålsteg, for den gamle pige, hun var jo i lykkelig omstændighed. Men ved I hvad, det alle hoteller, de havde optaget. Alle sammen. Så de satte derhen over en café og fik en kop kaffe, så lige pludselig kiggede Josef ned over en Bethlehems ugeavis. Og det stod så. Bondegårdsferie kunne man komme over. De tog straks ud til ham med landmand, der havde sådan noget bondegårdsferie, og så kunne de få lov til at sove ude i stål, for det så kunne de også komme tættere over dyr og sådan noget. Det er sådan noget, man med indlæring af landbrug. De gjorde det for, tror jeg nok. Men de ville også godt bo i stål, for det er der kø, de giver lige noget varmt fra sig. Nå ja, så var det jo sådan, at det lige pludselig gør det, at hun fik rigtig ondt i maven. Og nu tror jeg nok, at han skulle til at hjælpe hende med alle de her fødselsforberedelser med at trække ved alt det der. Og smut ud af det, der kom det så en lille bajs, og det var så en lille Jesusbarn, der kom ud. Køer, de mutter, glæde og gris, de grøntet, og endelig de rappet. Ja, det var en festlighed, det jo den går. Så skete det lige pludselig, så kom det en stor stjerne op på himmel, og så 2 gamle hygger, altså 3 gamle købmænd, de så det, også dem de kaldte de vise mænd. De strav afsted, hvor stjernen var,
Og den var lige over at lege, det er jo den der bundgårdsferie. Nå. Så de kom jo med gaver til det lille Jesusbarn. Ja, det gjorde det. Kommer blandt andet noget parfume, jeg tror han var nede fra Matas den ene natten. Og den anden kom med en røgelse, og det har så hørt bagefter, det var jo fra Christiania. Josef fik der meget sjov med det. Og så den tredje, det minder det jo var købmanden nede fra grænsebutikken Kalle. Så gav de alle de her gaver, de her købmænd, og så fik de så afsted igen. Se, det er derfor, vi holder juleaften. Det er for det, hvor lille Jesus bare blev født. Og han måtte jo gå en gruelig masse igennem. Men det tager vi det hen af år, når det kommer. Men det er da en lejlig ting, vores lille Jesus barn blev født. Og bare ønske så en rigtig glædelig jul. Godt. Er vi jo nu? Ja, så gør vi. Hvad gør vi? Klar? Så gør vi. Jeg kører lige med rulleting. Ja, så vil jeg godt blive velkommen til erhvervsigt for omegn her i vores omegn og land. Jeg har taget en hele diagnose med fra hele landet, og jeg har taget illustreret noget over Danmark, som vi har landdiagnose. Og som I ved, så skal jeg lige finde et papir her. Vi er jo ikke sådan nogle fine folk, der ikke må have hjælp, som vi er i gamle garde. Se her, så de kan godt se, du skal lige vende rundt sådan med spær. Se her har vi så Danmark, og som I kan se, så kommer jo ret for kølt, og det kommer jo en masse vind fra sydvest, og det suser rundt ned fra den vi vil ned fra. Det er fra Preußer, det var tysker, det er. Ja, så, og så viser vi rundt, og som I kan se, så kører vi rundt ind i by her. Og så får vi simpelthen sådan træk op mod Krog, han blev simpelthen med spilautomater ryk hen til bar, for det kom en ordentlig vind, den var jo bare det er koldt. Det er fandme koldt, for det kom en susnak og sagde, det er så skidt koldt, så koldt, sagde det. Og så har jeg selv lige kan mærke min venstre knæ hernede, at vi får sne. Det kan jeg godt lige mærke i mit knæ. Og jeg regner med, at vi får sne, der må nu sige. Jeg må sige, det er nede ved Skinnerbæk nu, så det er så nede, det er nede ved Frankfurt, cirka. Og så hvis vi kommer til Skinnerbæk op til menisk op ved knæ, så er vi ved Flensborg. Og så midt ind i knæet, så er restauren det. Jamen så er vi nemlig lige her i vores lille by i Laulelund. Og Laulelund, jeg kan godt sige det i Laulelund. Vi gør en stor indsats for, at vi får rigtig god vejrudsigt. Og jeg kan godt sige, stol om mig, at vi får et kurs. Men som I kan se, jeg har prøvet at lave sådan en tegning her. Som I kan se, det er virkelig rundt i hele området. Og så er det fint, så på Krog, og så kører rundt.
og hende i rækkehus hen ved pelsen og ved pelsen, du skal sørge for at fortælle din dør. De er altså fisevand, det er vores havn inde i, det er det der bølge her, det er havnen, og så fiser lige ind i brugsforeningen. Se, det var så vejrudsigt for den her gang. Vi ses i Montele, hvis jeg ikke har fundet det igen. Hvis jeg har så ondt, at ikke kommer, så kan jeg godt sige, at så bliver det et værd ved. Altså, tak herfra. Værsgo. Hej, ven. Hej, ven.